Apple en skidesmart idé med at de simpelthen ville bygge tilgængelighed, altså skærmlæser og forstørrelse og altså alle sådan nogle ting, som man skal bruge for at kunne bruge en computer og en iPad og alt sådan noget her. Mm-hmm. Der var så godt nok længe før, altså det skal så lige siges, det var længe før iPad'en kom. Men alle de ting, som der kan være en nødvendighed, når man som handicappet eller læsebesværet eller whatever skal kunne bruge sådan noget her. Ja. Det besluttede de sig for at bygge ind i den. Ja. Fordi normalt der er det nemlig sådan, at der skal du ud og søge din kommune om de her programmer og ting og sager, fordi de koster. Altså, jeg kan fortælle dig, det program, som vi har på vores Windows, det der JAWS, vi har på vores Windows-maskiner, som gør fuldstændig det samme som det, der ligger på min computer og min iPad her, som hedder VoiceOver. Det er, jamen altså, det koster 15.000 eller noget. Hold da op. Det er mange penge. Det er mange penge, ja. Men altså her, der er det bare installeret. Der er det fra starten af. Jeg kan tage, nu ved jeg ikke, altså jeg vil i princippet kunne tage, hvis en af jer havde jeres iPhone liggende på bordet, nu ved jeg selvfølgelig ikke, om I har iPhones, nogen af jer, men hvis en af jer havde en iPhone liggende på bordet, så ville jeg i princippet, det ville jeg selvfølgelig ikke gøre, ikke? Men så ville jeg i princippet, eller hvis en af jer for eksempel havde et problem med jeres iPhone, så ville jeg faktisk kunne gå ind, hvis det var noget, jeg vidste, hvordan man løste, så ville jeg enten kunne guide jer igennem det, eller også så ville jeg faktisk kunne tage jeres iPhone eller jeres iPad, og så faktisk bare slå det til.